starter med Martin Ravn, for du har meldt ud noget om skatteudskrivningen. Vi har en skatteprocent for indkomster på 25,2. Skal vi fortsætte at have det, Martin Ravn? Jeg synes, når vi kigger både på regnskab og likviditet i vores kommune, så har vi helt klart mulighed for at sænke den. Og vi har jo bedt om en undersøgelse, der viser, at vi vil sænke den 0,2%, altså, så vi får en skat på 25. Og det er som regeringen kommet med et udspil, hvor vi kan, der kan blive finansieret 75%, 50% næste to år, det sidste fjerde år, 25% af udgifterne til den her sænkelse af skat. Og det betyder, at det, man kan sige, det er forholdsvis billigt for Horsens Kommune de første fire år at sænke skatten. Og derfor synes det er oplagt at gøre det nu, også kvalt, som jeg sagde før, at vi har en rigtig god likviditet. Og så hvis man tænker på dækningsafgiften for virksomhederne. Vi har jo tidligere gennemført at sænke dækningsafgiften over en årrække for virksomhederne. Og det er jo lykkedes nu. Og i det, vi træder ud nu, så er dækningsafgiften væk for virksomhederne. Jamen, så synes jeg, at det jo vil være helt optimalt også at gøre noget for den enkelte borger i Horsens. At man får lidt mere, lidt flere penge på lommen. Så ja. Er 25,2 den rigtige procent for indkomstskat? Det er det, som økonomien er i kommunerne i øjeblikket. Horsens Kommune har en stærk økonomi, men også en økonomi, der kræver enormt stram styring i forhold til de investeringer, vi står overfor de næste 4-8 år. Vores vejplan er en af dem. Vores skoleområder og vores børnehaveområder. Jeg tror, der ligger knap 400-500 millioner kroner investering i børne- og skoleområdet. Der ligger rigtig store millionbeløb i ældreområdet. Og der ligger så sandelig også en 800-900 millioner kroner på vejområdet. Så at sænke skatten nu, uden finansiering, for jeg er meget, meget uenig med Martin i, at man kan sænke skatten, uden at man også har en finansieringsplan. Det er Martin, han siger, at man kan søge ind i nogle puljer. Der får man jo ikke det hele finansieret, og man ved heller ikke, om de puljer, de så er der om et år, eller to år, eller tre år. Og man ved slet ikke om, hvordan de bliver søgt ind i på et nuværende tidspunkt. Det ved vi måske lige inden omkring 1. oktober. Når man har sådan en usikkerhed, der svarer til 25-30 millioner kroner, så vil jeg bare sige, at når det ikke er finansieret, så er det et eller andet sted mellem 70 og 90 socialstillinger. Det kan man jo diskutere, om man synes, at er værd, for man på en eller anden måde kan få en skattelettelse sådan i gennemsnit per borger, der svarer til 40-50 kroner om måneden. Det mener jeg heller ikke, man skal gamble med. Jeg synes jo, hvis man vil snakke skattelettelser, så lad os snakke om finansiering, som vi gjorde på dækningsafgiften. Altså, den har jo holdt, og den er vi ikke færdig med at arbejde med. Den udløber altså først den aftale 1. januar 2018. Alt ser ud til, at finansieringen holder, men vi er ikke i mål endnu. Og det er alle jo enige om i Horsens Alliancen, at vi arbejder sidste dag for netop, at vi skal stå godt og have fundet finansiering. Og det er jo også sådan, at hvis vi sætter skatten ned, så kan vi ikke regne med, at vi kan få lov at sætte den op igen, hvis der er behov for det. Jamen, forskellige regeringer har jo været meget, meget præcis startende jo helt tilbage med Anders Fogh, at man skulle have tryghed omkring skatten. Jeg tror, der er mulighed for at sætte skatten op i år med en pulje på 250 millioner. Og lad os nu se, når vi når hen til 1. oktober, når alle kommunerne er meldt ind om de her kommuner, som har det lidt svært derude, altså vi kender dem jo godt. Det er jo dem, der først får lov til at søge ind i sådan en pulje. Der er Horsens nok ikke som lige dem, der allerførst får lov til at søge ind i forhold til hæveskatten. Men den pulje der til at sænke skatten, det er noget casinoøkonomi, og det er jeg ikke interesseret i på den vej. Men når man nu tænker og snakker om de her tal med sociomedarbejderne, det er jo sjovt, man skal høre det hver gang, altså at man som om, at så det koster 70 eller 80 sociomedarbejder, det passer jo ikke, det er heller ikke det, vi har tænkt os i det her forslag. Og det er jo heller ikke det, man har set i finansieringen af dækningsbidraget. Der er jo ikke blevet fyret sociomedarbejdere, det har jo ikke påvirket den daglige drift på velfærdssundhedsområdet, skoleområdet, og det har vi selvfølgelig heller ikke tænkt os, at det vil komme ind og påvirke her. Og finansieringen, man fandt jo et år, gik den her balance med virksomhandler, tog folk i arbejde for, og ligesom at fjerne folk fra offentlig forsørgelse i forhold til at finansiere dækningsafgiften. Det gik jo ikke helt op, og der fandt beskæftigelsesudvalget jo selv op til 11 millioner kroner til at dække det her. Så selvfølgelig kan man finde midlerne til også at sænke skatten. Og det gælder også, hvis vi kigger fremadrettet. Vi har jo en stor
tilflytning i en vækstkommune. Folk flytter hertil. De mennesker, der flytter hertil, det er jo ofte folk fra Aarhus, som kommer ned med gode jobs og bosætter sig. Så derfor så, så kan vi udskrive, inddrage flere eller få flere penge i kassen, kommunekassen, og det kan også være med til at finansiere den her skattesætning. Og så synes jeg lige, man skal sammenligne med de kommuner, vi har omkring os. Altså Vejle Kommune, det er jo 1% lavere, og det gælder også nogle af de andre kommuner, som vi sammenligner os med. De har faktisk en lavere skatteprocent, så selvfølgelig kan vi også fremadrettet gøre det, altså have en lavere skatteprocent i Horsens Kommune. Men Martin er ret, der flytter folk til. Det er, hvor Martin han tager fejl, det er, at vi allerede har budgetteret i alle budgetter, som Martin har været med til at lave, med de bedst mulige tal fra Danmarks Statistik af. Og så har han noteret mig, at Martin han så regner med, at en borger, det er lige en ekstra indtægt. Altså, vi skal jo alle sammen huske det. Jeg er også sikker på, at Martin godt ved, at nogle af de her borgere har jo også nogle børn, og det koster jo også noget, så det er jo ikke sådan bare ren nettoindtægt. Altså, der er jo også udgifter i de borgere, der flytter til, så derfor kan man ikke bare stille det regnestykke så simpelt op. Altså, jeg har endnu ikke hørt Martin, og det er også derfor, jeg tænker, at det er sådan lidt... Altså, det er ok at komme med sådan et udspil, det må enhver politiker jo gøre, men en Venstre plejer at være sådan et økonomisk ansvarligt parti. Der er ingen finansieringsplan på det her. Og det koster ligegyldigt, om Martin, hvor meget han forklarer det, eller så koster det mellem 25 og 30 millioner kroner om året at gøre det her. Og det plejer at være sådan, at når vi gør sådan noget, så har vi en finansieringsplan med. Det er i hvert fald nyt for mig, og jeg tror helt ærligt ikke, Martin, han er ikke enig med mig i, selvfølgelig skal der være en finansieringsplan. Det vil da overraske mig, hvis Venstre synes det. Du siger selvfølgelig, kan man sætte skatten ned. Og du siger også, at I har spurgt administrationen om noget. Hvad er det, I har bedt administrationen finde ud af? Vi har bedt administrationen regne på, hvis vi vil sænke skatten 0,2%, hvad er det så, det vil koste Horsens Kommune? Altså, hvor mange penge skal vi have finde for at sænke det? Og der er det jo som, nu nævner Peter et beløb på 25 millioner, det er jo ikke helt korrekt de første 4 år. Altså, når vi kommer hen på den anden side, 5 år, så er det rigtigt, at vi selv skal fuldt finansiere det. Men indtil da, der er det første år, der er det kun lige knap 7 millioner, og derefter så er det lige knap 13 millioner de år 2 og 3, og så er det op omkring 18 millioner i år 4, og så er det først om 4 år, at vi er op og så selv skal finansiere det fuldstændigt. Det er jo forudsat selvfølgelig, at vi får del i de midler, som staten, den her pulje på 250 millioner, man har sat ud til, hvis der er nogle kommuner, der går ud og sænker skatten. Går jeres spørgsmål til administration, går det også ud på, hvordan det her ser ud i 2022? Jamen det kan man sige, fordi efter de 4 år, så er det jo som sagt, altså det 5. år, så skal vi selv betale, kan man sige, altså de penge, der kommer til, kan man sige, at mangle i kassen, det vil jo så være omkring de her 25 millioner. Ja, nok om det. I de sidste år, eller i 4 år, har vi haft en 1% besparelse eller rationalisering, hvad man nu kan kalde det, effektivisering, som er forlangt af alle områder. Skal det også være sådan i 2018? Det er sådan, at lige præcis den aftale, den udløber jo 1. januar 2018, altså med 12 måneder frem. Så det, jeg ligger op til, det tror jeg, som alle partier må være enige i, det er, at vi selvfølgelig får lavet en ny økonomisk politik. Jeg vil gerne diskutere det allerede her ved de budgetforhandlinger, der står foran, altså, at det her byråd ligesom principielt beslutter, at der skal laves en ny økonomisk politik, og det skal et nyt byråd vedtage i 1. kvartal 2018 fremadrettet. Og jeg har sat nogle pejlemærker for, hvad sådan en politik den skal indeholde, og det er jo blandt andet, at der skal være råderum til politiske prioriteringer, så man kan prioritere sine penge ud i de omfattede områder, børneområdet og ældreområdet og handicapområdet. Sådan er råderum hver eneste år, når politikerne lige skal mødes. Det er en af tingene. Den anden ting er selvfølgelig, at der skal være et minimumsbeløb i likviditet, for så kan en kommune jo ikke svare af mere sit. Så det skal den også indeholde. Og så noget af det allervigtigste, det er, at vi får lavet en økonomisk politik, der også kan stå imod enhver tid siden regerings besparelser over for kommunerne. Og det tror jeg rent faktisk godt på, at vi kan få lavet i enighed i byrådet. Fordi det giver jo grobund for, at vi netop har noget råderum, når vi skal lave budgetforhandlinger. Så den der gamle økonomiske politik, den kommer vi ikke til at se mere, men der kommer en ny. Men også en, der skal skabe råderum. Det er ikke nødvendigt, fordi at allerede kan jeg sige, at i 2018, der har regeringen besluttet sig for, at
vi skal spare et eller andet sted mellem 1,1 milliarder og 1,5 milliarder kroner i det der her moderniseringsmidler. Og når siger vi, så er det kommunerne under et? Det er kommunerne under et, og det tror jeg også, at en til hver senere regering vil fortsætte med at gøre fremadrettet, fordi at der skal være råderum i Danmark. Så derfor skal vi jo være robuste selv, og det har vi været, og det kommer vi også til at være fremadrettet, hvis det står til mig. Er du klar til at drøste sådan en ny økonomisk politik? Helt klart, bestemt, og selvfølgelig fuldstændig enig med Peter i, at der skal være et råderum, og den kommune skal være effektivt drevet. Og det synes jeg også, at den viser, når man kigger bagud, at likviditeten er vokset år for år. Så på den måde, der er det blevet gjort et rigtig flot stykke arbejde. Men når vi så kigger på velfærd- og sundhedsområdet, så er vi klar til i Venstre at fjerne 1%-besparelsen. Simpelthen fordi, at vi efterhånden har nået et niveau på velfærd- og sundhedsområdet, hvor det bliver meget, meget svært at skære yderligere. Hvis man kigger på det sidste år, så fandt man blandt 7,5 millioner på administrationen, velfærd og sundhed. Og jeg tror, at nu skal vi være meget, meget varsomme med at skære og effektivisere yderligere på velfærd og sundhedsområdet på ældreområdet. De andre områder skal vi blive ved med at kigge på at have den her 1% effektiviseringstal. Men hvis vi for eksempel kigger på beskæftigelsen, så har vi jo et godt område, hvor vi stadigvæk kan gøre det bedre, end vi gør i dag, og hvor der er potentiale til at spare penge for kommunen. Nu har jeg lige set det sidste tal her fra marts måned, og der er desværre, så følger vi landsgennemsnittet med alle de mål, stort set på det hele, sygemeldte unge, som er jobparate, de ledige, aktivitetsparate og unge på uddannelseshjælp, jamen der adskiller vi os ikke. Der er vi stadigvæk ikke rykket godt nok. Og det vil sige, at der ligger altså stadigvæk et effektiviseringspotentiale på det område, som kan være med til at styrke likviditeten i kommunen og i kassen. Er der sådan et potentiale, Peter Sørensen? Jamen der er jo potentiale overalt. Altså, prøv bare at kigge på sygehusene. 2% om året, siger den her regering, man kan finde en eneste år efter år. Jeg vil gerne sige, at jeg kender ikke de tal, Martin nævner omkring beskæftigelsesområdet. De sidste tal, jeg har set, de er ret nye, og dem har beskæftigelsesudvalget også forholdt sig til. Vi har et fald i det her aktivitetsparate kontanthjælpsmodtagere, som ligger pænt stykke under landsgennemsnittet, så jeg kender ikke tallene. Men det er ikke sagt, at der ikke kan være et potentiale der også. Man skal bare huske på, at det potentiale skal man jo dele med regeringen, fordi lige præcis beskæftigelsesområdet er jo behæftet med så mange refusioner på alle mulige forskellige ordninger. Så hvor stort det potentiale efterhånden er, det ved jeg ikke, men der er jo altid potentiale. Altså, der er Martin, der er et point, men jeg tror ikke, vi er helt enige om, hvor stort potentiale der er. Og Martin Ravn nævnte også velfærd og sundhed, hvor han mener, at effektivitetskravet ikke bør stilles i 18. Ja, altså jeg ved ikke, om det var det, han mente, at det var i 18, fordi det har vi så set budgetteret med i 18, og hvis det er sådan, at Venstre synes, man ikke skal have det i 18, så skal man jo finde et eller andet sted mellem 10 og 12 millioner kroner at tilføre området, ellers så skal man jo have de 12 millioner kroner et andet sted, fordi så mangler finansieringen jo igen. Og som jeg plejer at sige, altså Venstre plejer at være et økonomisk ansvarligt parti, og jeg er sikker på, at Venstre mener jo ikke, at vi skal tage 12 millioner mere over børneområdet for at dække velfærd og sundhed. Så det er jo et spørgsmål så om at tilføre området flere penge. Og det ligger jeg rent faktisk også op til, at vi skal gøre. Men hvis man fjerner 1% i 18 i forhold til de budgetter, vi har indgået og aftaler, vi har indgået, jamen, så mangler der jo 10-12 millioner kroner. Og de skal jo så findes på alle mulige andre områder, og jeg er overbevist om, at det skal ikke bare findes i børn og skole, så det er nok mere et spørgsmål om at tilføre nogle midler. Og så er det også, så kan man jo vælge at give skattelettelser. Altså 40 kroner om måneden, 2 hotdogs kan man få for det, eller man kan vælge at bruge penge på velfærd. Jeg er sikker på, når vi nu kommer til at snakke rigtig meget om det her, så er langt de fleste enige om, at selvfølgelig skal vi bruge penge på velfærd. Og det er jeg så ikke helt enig i, fordi så går jeg vende om og sige 2 hotdogs, er det så, skal vi give det i ældrepleje i stedet for et hjembesøg? Altså det handler om det her, det er jo signaler. Det er signaler, et signal om, at vi skal have en veldrevet kommune, og derfor er det også fint at sige, at man kan gå ind og så sænke skatten til 25%, og så stadigvæk have en veldrevet kommune. Og det er jo der bliver selvfølgelig noget omkring ideologien bag ved, altså den politiske ideologi,
Og jeg selvfølgelig ser jo helst, at, at pengene de har det bedste i borgernes lommer. Og som sagt, som jeg sagde før, så kan man sammenligne os med nabokommunerne. Men så skal jeg forstå det korrekt. Altså det er både skattelettelser og så fjerne effektiviseringen på områderne. Så nu er vi oppe at snakke i stedet for 25-30 millioner, nu er vi oppe at snakke 47 millioner kroner. Du har ikke fået en finansiering til. Altså Martin, sådan kan man jo ikke køre en kommune. Det ønsker du heller ikke. Så på en eller anden måde er vi jo nødt til, at, når vi nu mødes, at have noget finansiering til alle de ønsker, du har. Altså det er jo et andet læsning derhjemme. Altså hvis pengene ikke er, så kan man ikke betale. Og så skal vi jo afskede nogen, fordi altså, vores omkostninger er på langt største delen af det her driften, altså serviceområderne, der er blandt ældreområdet, det er jo løn. Altså 80% af vores omkostninger er jo løn, så hvor skal vi finde pengene hen, hvis det er sådan, at der ikke er finansiering til dem? Det jeg snakker om, det var 1% besparelse, at man ikke fjerner den. Og det vi alligevel gør, som det foregår nu, det er, at pengene de ryger så, de penge vi sparer den 1% ryger ind i en pulje, som så tilgår forskellige områder efterfølgende. Ved at man ophæver den 1% besparelse, så sikrer man, at pengene bliver inden for det område. Og det, jeg selvfølgelig nævnte, det er, at fremadrettet skal vi kigge på 1% besparelse på velfærd. Men det må jeg godt lige gøre, fordi det er virkelig interessant det her, fordi Martin og jeg har lavet et budget, hvor vi har indarbejdet 1%. Hvad skal jeg sige? Fremadrettet? Altså i 19 og frem. Ja. Så er vi nemlig fuldstændig enige, fordi det er også der, hvor jeg så hører, at Venstre er enige, at vi skal lave en ny økonomisk politik, så er vi... Det var også det, jeg startede med at sige. Det var bare fordi spørgsmålet løber 18. Nå, okay, så jeg forstod det fremadrettet i forhold til en 1% besparelse. Altså 2019 og fremad. Ja. Så er vi nemlig fuldstændig enige, og det plejer jo også at være på økonomien. Jeg ved ikke, om vi kan forlade driften. Gerne. Ja. Eller om der er nogle særlige ønsker til driften, vi skal nævne. Det ser ud til at tilfælde. Hvordan ligger der så med anlægsopgaver i? Jeg vil gerne sige, at mit ønske i forhold til de her budgetforhandlinger, når vi nu får lagt alle ønsker der frem, så er det rent faktisk, at jeg gerne ser, at vi får tilført vores kernevelfærdsområde. Og her taler jeg om børn, handicap eller ældre, nogle flere midler. Det har vi rent faktisk også rådrum til, hvis vi altså er ansvarlige politikere. Og det tror jeg på, at vi er, når vi laver en budgetaftale. Sådan vi rent faktisk også kan give et relativt godt løft til børneområdet og ældreområdet og handicapområdet. Det er jo sådan set det, vi arbejder på i 4 år, at skabe rådrum til også at løfte de områder. Så det er jeg klar til at arbejde for. Men det er jo dejligt at høre, at der er et rådrum, for det diskuterede vi jo lige før, om der var et rådrum eller ikke var et rådrum. Og så er jeg glad for, at Peter han siger, at der er et rådrum til. Og det er jo også ting, vi rigtig gerne vil kigge på i forhold til at styrke. Det kan være et skoleområde osv. Så det glæder jeg mig meget til at kigge på. Vi har lavet det i fællesskab i byrådet.